sammen. Vi er The Rock Boys. Jeg er Oliver, guitaristen og forsanger. Rasmus, trommeslager og vokaler. Og han synger vores 2 egne sange, som vi selv har lavet. Slået til. Og kombinerer. Ja. Det forspil, jeg skal spille nu her. For det første så er det her, hvordan du kan lære sangen. Og det forspil, du skal spille her, det har jeg ikke fortalt på der, hvor du kan lære, hvordan du spiller. Det er en til at slå til, fordi det er altså lidt svært at forklare. Men du kan jo se det her. Jeg kan fortælle så meget, at man starter med at rydde H-strengen i 12. bånd. Er du klar? Ja. Vokser helt smidt på panden, fik et nederlag. Træner står og råber af ham. Du er svag, du er bare en lille nar. Du fortjener det fandme. Du er nødt til at få til, du er nødt til at få til, du er nødt til at få til. Og hvis du ikke slår til, ender du med at få blodige hænder. Og hvis du ikke slår til, ender du med at få blodige hænder. Jeg var 8, altid slået ud. Det var engang. Nu ejer han en musikbutik i midten af København. Han fandt ud af, at man er nødt til at få til. Man er nødt til at få til. Man er nødt til at få til. Og hvis du ikke slår til, ender du med at få blodige hænder. Du er nødt til at få til, du er nødt til at få til. Og hvis du ikke slår til, ender du med at få blodige hænder. Saul Hansen blev født i England. Han var en engelsk blej, men det var dengang. Nu er han bedre kendt som Slash og spiller på Guns N' Roses. Han fandt ud af, at man er nødt til at få til. Man er nødt til at få til. Man er nødt til at få til. Og hvis man ikke slår til, ender med at få blodige hænder. Du er nødt til at få til,
til. Du er nødt til at tage til. Du er nødt til at tage til. Og hvis du ikke slår til, ender du med at få blodige hænder. Du er nødt til. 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 Du er nødt til at slå til. Du er nødt til at se du. Nødt til at til, du er nødt til at til, du er nødt til at til, og hvis du ikke slår til, ender du med at få blodige hænder.